narkotik og stjæle fra politi. Ja, hvorfor ikke? Jeg er lige blevet prøveløsladt. Man kan ikke blive dømt for at stjæle noget, der allerede er stjålet. Det er genialt, det her. Menestysleffan alle for en. Porukka on täällä taas. Banken vil elske at høre, hvor I har de penge fra. Det er vores penge, vi kan tilbage færdig på en. Ja, tällä kertaa apuna här i sillasta tuttu Kim Bodnia. Hvor meget træk I går? Det er sådan lidt svært at svare på. Alle for du. Nyt Viasatin Nordic HD'en.